mennesker kan du ikke altid få, men du kan stemme og håbe på det bedste, at det bliver din farve, der bliver det næste. Allerbedste ven. Allerbedste ven. Spindoktor. Men jeg har set den være både rød og blå, så det kan jeg ikke helt forstå. Kirke med en masse genbrugskister og nogen, der klager over værens skrækkager. Her er en statsminister, der elsker medister.